Fordøjelsessystemet. Okay, så først så putter du maden ind i munden, du tykker den, og ved hjælp af bugspytkirtlerne, så danner de spyt, så du nemmere kan sluge maden. Og når du så har slugt maden, kommer den ned i maven, som er dækket af et lag muskulatur, som hjælper maven med at ælte maden. Og inde i maven frigør saltsyre, hvilket bidrager til at nedbryde store madmolekyler. Og maden den går nu ind i tolvfingertarmen, som er den første del af tyndtarmen. Her vil enzymer fra bugspytkirtlen og galen fra leveren nedbryde maden til mindre elementer. Okay, så efter tyndtarmen går maden over i tyktarmen, og i tyktarmen foregår der meget let fordøjelse. Så maden passerer ikke bare gennem tyktarmen, og når den er på vejs ende, så skal du på toilettet. Og det var fordøjelsen. Nedbrydning af proteiner. Alle proteiner er opbygget af aminosyre, som sidder sammen. De fleste proteiner indeholder mellem 100 og 600 aminosyre, men de kan også være meget større. Rækkefølgen af aminosyre og måden rækken bliver foldet på vil afgørende for proteinets funktion. Proteinmolekyler er større og sværere at nedbryde end kulhydrater. Nedbrydningen af proteiner starter først i maven, hvor enzymet pepsin findes. De fleste proteiner, man spiser, nedbrydes både i mavesækken og i tarmen til aminosyre, da kroppen ikke kan optage så store molekyler, som et protein er. Når aminosyrene er optaget i blodet, fordeles de til cellerne, hvor hormonet insulin hjælper med at optage aminosyrene. Aminosyrene indgår i opbygningen af nye proteiner, blandt andet hud, væv, muskler og enzymer. Og hvis der er et overskud af proteiner i blodet, så bliver det omdannet til fedt. Okay, så hvad sker der, hvis en patient med ubehandlet diabetes indtager en halv liter sodavand? Så først vil jeg lige forklare lidt om sukkersyge. Så sukkersyge eller diabetes, det der sker, det er, at kroppens evne til effektivt at optage glukose i cellerne nedsættes. Ved type 1 diabetes producerer bugspytkirtlen ikke nok insulin, og derved kan glukose ikke optages af cellerne. Og ved type 2 diabetes producerer insulin, men insulinet virker ikke, som det skal. Derfor bliver resultatet det samme, nemlig at sukkeret ikke optages så godt som hos raske personer, eller mennesker med ikke sukkersyge eller diabetes. Okay, så på den her figur, som er figur 44, kan vi se, hvordan insulinet og glukoset i vores blod er på en dag. Så pilene, det er ligesom der, hvor vi indtager mad. Der er 3 pile, det vil sige, at vi indtager mad 3 gange om dagen. Klokken 8, der spiser vi morgenmad. Vores insulin og glukose i blodet er meget lavt, fordi vi er såret. Og det stiger så rigtig meget, fordi vi så spiser morgenmad. Og så efter vi har spist morgenmad, så falder det hen på eftermiddagen, indtil vi så spiser middag, eller vi spiser frokost. Og så stiger det så igen. Så igen falder det bagefter, fordi at vi ikke har spist noget i tid, lige indtil vi spiser aftensmad igen. Og så stiger insulinet og glukoset i blodet igen. Og derefter så falder det helt ned til 0 næsten, fordi at vi så sover. Og når vi sover, så spiser vi selvfølgelig ikke noget, fordi vi sover. Så derfor er der meget lidt glukose og insulin i blodet. Og så gentager det så egentlig bare. Okay, så det der sker, når en person med ubehandlet sukkersyge indtager en halv liter sodavand eller bare noget sukker. Det der sker, det er, at blodsukkeret, det begynder at blive meget højt. Og ens blodsukker, det skal altså ikke være særlig højt. Ikke i hvert fald for højt, fordi at det kan forårsage mange farlige følgesygdomme, som i værste tilfælde kan være dødelige. Så efter man har spist især kulhydrater, f.eks. ris, pasta, brød eller lignende, begynder niveauet af sukker i blodet at stige, som kan medføre, at bugspytkirtlen begynder at frigive mere insulin, som sørger for at omsætte sukker til energi og lære sukkeret i kroppen som sukkerdepot eller som fedt.
Hvis bugspytkirtlen ikke producerer nok insulin, eller kroppens celler ikke kan udnytte insulinen tilstrækkeligt, vil sukkeret blive i blodet, og man får en konstant forhøjet blodsukker. Det konstante forhøjet blodsukker er et problem, da sukkeret transporteres rundt med blodet til alle organer, som dermed langsomt kan give skader og dermed følgesygdomme på især øjne, nyrer og nervesystemet. Og desuden kan medvirke til forkalkning af blodårer i hjertet og andre organer, som også kaldes for åreforkalkning. Så følgesygdomme til diabetes kan være for eksempel svækket syn, som i værste tilfælde kan ende med, at du rent faktisk bliver blind. Og nyrerne kan tage skade og i nogle tilfælde have svært ved at udskille affaldsstoffer, som kan kræve dialysebehandling. Så der er også risiko for fodsår og i sjældne tilfælde koldbrand, som i værste tilfælde kan nødvendiggøre en amputation. Og diabetisk nervepåvirkning, som kan give smerter og andre problemer. Så derfor, hvis du har diabetes, vil det være en god idé at behandle for det så hurtigt som muligt, inden der kommer for mange skader og permanente skader på din krop. Og hvis det er, du allerede har diabetes eller sukkersyge, så vil det også være en god idé at holde dig til 10 kostråd, hvilket er en sund måde at leve på. Og hvis du ikke har diabetes eller sukkersyge, så vil det stadig være en god idé at holde dig til de 10 kostråd, fordi det vil nedsætte dine chancer for at få diabetes i fremtiden. Så derfor er det en god idé at leve sundt. Okay, så nogle af konsekvenserne ved, at unge indtager meget sukker i en meget ung alder, kan være, at de udvikler diabetes i en ung alder. Og man kan ikke udvikle diabetes i hvilken som helst alder, ved at unge indtager for meget sukker og sådan som det. Men hvis unge indtager for meget sukker, vil de højst sandsynligt måske udvikle diabetes, og hvis de udvikler diabetes, vil det have et meget stort indtryk på resten af deres liv, fordi at de vil egentlig have en bestemt måde at leve resten af deres liv på, fordi på grund af den her sukkersyge, så det er et meget stort problem, at de indtager meget sukker i en ung alder. Okay, så en anden konsekvens, det er fedme. Så hvis du i en ung alder får den her vane ved at spise rigtig meget sukker, kan det senere i dit liv, så kan den her vane sådan blive hos dig. Og derfor vil du spise meget usundt senere i dit liv, som så vil gøre, at det bliver fed. Og hvis du bliver fed, er der mange konsekvenser ved det. En af dem er igen diabetes, der er hjerte-karsygdom, der er forhøjet blodtryk, og der er også kræft, og altså der er så mange sygdomme, så derfor er det næsten kun dårligt at indtage for meget sukker som ung. Okay, så det her, det er en BMI-oversigt over mænd og kvinders BMI. Så som vi kan se, så er der altid fra 16 til 80 år mindre overvægtige kvinder end mænd. Okay, men hvis vi kigger på det svært overvægtige, så er det nogenlunde det samme. Fra 16 til 24 år er der stadig mindre svært overvægtige kvinder, men fra 25 til 44 år er der faktisk flere svært overvægtige kvinder end mænd. Og med så 45 til 66 år, der er så flere svært overvægtige mænd end kvinder. Og så igen fra 67 til 79 er der så igen flere svært overvægtige kvinder end mænd. Og så i 80-årsalderen er der flere overvægtige kvinder end mænd. Der er 8,5% kvinder, som er svært overvægtige, og kun 4% svært overvægtige mænd. Så i alt er det nogenlunde ens. 9, diabetes 9, så det er meget ens. Okay, så på den her sidste figur kan vi se, hvor meget sukker der er i børn og unges kost i 1995 og i 2001. Så for børn fra 0 til 10 år, der er der i 1995 er der faktisk mere sukker i deres kost, end der var i 2001. Og fra 11 til 15 år, der er
det helt samme. 41 begge to. Okay, så fra 16 til 20 år kan vi se, at der er mere sukker i unges kost i 1995 end i 2001. Men i 20-årsalderen, eller over 20-årsalderen, og derfra, så kan vi se, at vi i 2001 har meget mere sukker i vores kost, end de havde i 1995. Så på den måde kan vi se, at måske er os unge og voksne også begyndt at spise mere sukker, end vi plejede dengang. Så det var nogenlunde min biologiopgave og fremlæggelse. Ja.